En gammel måde at imprægnere træ på, som man gjorde i vikingetiden, kan stadig grave egestolper op, og man gør det den dag i dag i Japan. Grunden til, at vi brænder træet, det er for at tage sukkerstoffen ud af det, og så det ved, yderste ved, når det bliver brændt, så kan det ikke suge vand. Og på den måde, så har mikroorganismerne ikke noget at leve af. Jeg har altid gjort det, hvis jeg har lavet, altså jeg har jo et firma, der hedder Økotømmeren, så jeg har ikke brugt trykimprægneret træ. Så jeg har altid, i stedet for brændt det, til f.eks. hvis det var underlag til en terrasse eller et punktfundament. Det er jo egentlig bare på grund af effekten af det, ikke? Altså det der med, at det er en bæredygtig imprægneringsform. Men det er også pænt, og arkitekterne kan også rigtig godt lide det. Og der er en fed historie i det, og du får en fed facade, som har liv og spil, og som også patinerer igennem tiden. Så det er aldrig ens. Det med at arbejde med arkitekter gør, at det er meget forskelligt. Og der er nogen, de vil for eksempel have meget patina. Big-projektet, badehusene nede i havnen, det skulle ikke brænde særlig hårdt, for eksempel. Og de putter heller ikke primer på efterfølgende. Og det gør, at det patinerer hurtigt. Og det er jo et valg. Så er der for eksempel andre, de vil have lidt sort pigment i primeren, sådan at den holder den sorte farve i længere tid. Så det, vi arbejder med nu, det er ligesom steppet videre og prøver at få gang i genbrug. Fordi at den her imprægneringsform er fed i forhold til at lave en jævn overflade på forskellige træ. Vi har så lavet den her løsning, hvor det bliver skåret op i længder og renset med en vinkelsliver. Og det er jo med at håndtere det så lidt som muligt. Så vi har fået genbrugspladserne til at tage den opgave, og så lave de nogle CSR-jobs på det. Så der står nogle stressrampe og håndterer det her. Når vi så får de her stumper, de er så 65, når vi får dem, så laver vi elementer af dem, der ser sådan her ud. Og når de så, de har forskellige farver, dimensioner og tykkelser, men når de så bliver brændt, så får de den der ensartethed, så det er egentlig okay, og det får den samme holdbarhed og effekt, som jomfrutræ får, altså nyt træ. Ikke? Og planen er så, at man lægger dem ned, sådan her, og så en drøb næse, og så bygger op igen. Vi har jo så også, fordi den her facade kan jo også godt være lidt vild, så har vi fået et samarbejde med Årslev, hvor vi får lange, lige længder, og vi får masser af dem, når de afforskaller en bro. Det fungerer fint, når man får store mængder af den, men problemet med at genbruge træ er tit, at der er ikke mængder nok, og det er jo ligesom den, vi har løst med genbrugspanelet. Ikke? Rewood kalder vi det. Vi har også det her, Det er bare almindeligt nyt træ, ikke? Vi brænder profileret, og det fungerer på samme måde som når du har malet træ, at de ender, man har skåret, dem brænder man efter, og så døber en spand primer. Og det smitter ikke så voldsomt af. Altså efter montering, så anbefaler vi, at man primer det en gang til. Og så får det ligesom lov at hærde op og lukke helt af. Så det er meget forskelligt, hvad vi laver, men vi løser det meste. Slås godt nok med en, der gerne vil have skærebrætter til ost. Det er i Frankrig. Ham har jeg ikke lige helt løst endnu.